sammen, vi kender det godt. Han siger jo til farisæerne, fordi de spørger ham, hvad er det vigtigste? Og vi som mennesker, vi elsker at vide, hvad er det vigtigste? Og når vi spørger det, hvad er det vigtigste? Hvad vil du have, at jeg skal gøre? Mange gange så har vi den motivation for, at hvis vi kan finde ud af, hvad du forlanger, så ved vi også alt det, vi ikke skal gøre. Ikke? Så ved vi, hvad vi slipper for. Og et eller andet sted, så spørger de jo Jesus, hvad er det vigtigste? Vi har hørt dig undervise, vi har set dig helbrede syge, vi har set dig virke blandt os. Men hvad er det vigtigste? Hvad skal vi holde os til? Jesus jo, han siger til dem i Matthæus 22, og du kan læse det fra vers 34 til 40, men han siger til dem, at vi skal elske Herren din Gud med hele dit hjerte, og med hele dit sjæl, og med hele dit sind. Og han går videre, og han siger, og jeg tilføjer også det, og du skal elske din næste som dig selv. Det Jesus gør her, han refererer jo tilbage til det, vi har beskæftiget os med, og det er Moses taler til Israel, i den 5. Mosebog, før Israel går ind i Kanaans land. Moses, han holder en prædiken for dem, han taler til Israel, fordi han er kommet til det punkt, hvor han ikke må komme videre. Og hans sidste ord til Israel, hans opfordring til dem, at gå ind i Kanaans land, men husk, hvad Gud har gjort for dig. Husk, at det var Gud, der satte dig fri. Husk, at det var Gud, der tog dig ud i Egypten. Husk, at det er Gud, der har givet dig. Lov, at det er Gud, der har givet dig det til Gud. Det er Gud, der har gjort alt for os. Og elsk ham med hele dit hjerte. Hele din sjæl. Og hele din styrke. Og det er det klart, når man læser det. Så bliver man fanget med det samme, fordi Moses, det han sagde i 5. Mosebog, den 6. kapitel, er lidt anderledes end hvad Jesus siger i Matthæus 22. Og man begynder så at spørge sig selv, hvad er det, der foregår, hvad sker der? Og det er et spørgsmål om sprog, om ord, om at oversætte. Det sætter en hel masse tanker i gang, fordi det Jesus kalder os til. Og det, Jesus siger til os, der er så vigtigt, og det, der er fundament for alt, vi kommer til at gøre, fordi han jo siger til os, til slut, så siger han, at vi skal være hans disciple, og vi skal følge ham, og vi skal gøre andre til disciple. Vi skal være folk, der finder nogen, tager dem ved hånden og går sammen med dem. Vi går sammen med dem, vi vandrer sammen med dem. Vi er sammen, fordi vi har brug for hinanden. Men det, der ligger som fundament, det er, at vi er mennesker, der elsker. At vi elsker Gud, og vi elsker hinanden. At vi elsker vores næste. Og vi er kaldet til at forstå, hvad Gud mener, når han siger, at vi skal elske hinanden. At vi skal elske Gud. Og så begyndte jeg så at arbejde lidt bedre med det, og har aldrig sådan rigtig tænkt over det, men vi beskæftiger os med i det nye testamente, en græsk oversættelse af, hvad kærligheden er. Og det er ikke for at sige noget imod den, for det er en fin forklaring for hvad Jesus er, og hvad Gud er, og hvad han har gjort for os. Men når vi tænker på kærlighed, vi tænker mange gange om den kærlighed, som vi har blivet undervist om ud fra det nye testamente, ud fra den græske opfattelse af, hvad kærlighed er. Og vi kender det mange. Æres kender det jo, det er kærligheden, som er agaperkærlighed, eroskærlighed, forlierkærlighed og storkerkærlighed. En kærlighed, som er beskrevet ud fra en græsk tankegang. Og så begyndte jeg sådan at tænke lidt over, men hvad er det sådan, Moses taler om? Hvad er det, han så bruger? Hvad er det så Gud taler til os om kærlighed? Fordi så meget som vi elsker, alt det vi har i det nye testamente, det er en oversættelse til et andet sprog. Og hvad er det så Gud sagde til Israel på hebraisk på det tidspunkt, at vi skal elske ham, og vi skal elske vores næste.
Det er jo en passage, der kommer ud af den 3. Mosebog, den 19. kapitel og vers 18. Hvor Gud siger jo, at vi skal elske vores næste som os selv. Og så begyndte jeg så at bruge sådan nogle af de redskaber, jeg har, og jeg fandt frem til en leksikon, Eusebius' leksikon over hebraiske og kaldæer. Og kaldæer, kan du huske, at det var der, hvor Abraham kom fra oprindeligt. Abraham og hans familie, de kom fra Ur i kaldæer. Og der er et leksikon, der blev sat sammen af de ord, som vi ved var brugt på det tidspunkt i den del af verden. Og når vi kigger på dette ord, når Moses siger, at vi skal elske hinanden, det er det ord, som Abraham også ville have brugt, når han talte om at elske Gud. Det ord, som Abraham ville have forstået, hvad kærligheden gik ud på. Det er et sprog, som Abraham stiftede bekendtskab til Gud med. Det er et sprog, som han hørte Gud tale til ham. Og Abraham er jo troens fader. Og det ord, at elske, og det Gud kalder os til, er så meget mere end bare en handling, som vi gør. Men det har noget med vores indre menneske at gøre. Det har noget, som går dybt i os og forvandler os. At vi er ligesom mange gange, vi er ligesom farisæerne, vi vil gerne have nogle punkter, som vi kan overholde. Hvis vi har nogle regler, som vi kan leve efter, hvis vi har nogle ting, vi kan gøre, hvis vi gør 1, 2 eller 3, så har vi gjort det, vi skulle, og så kan vi glemme alt det andet. Men når Abraham talte om at elske, så var det noget lidt anderledes for ham. Det betød grundlæggende 3 ting, og det var jeg inde på sidste gang, jeg talte. Var det sidste uge? Okay. At elske, det har med en længsel i dit indre at gøre. Det har med glæden i dit indre at gøre. Og det har med at tage initiativ i dit liv. En princip, det siger, at du skal være den første til at handle. Jeg vil gerne tilbage og kigge lidt på den første del af det i dag. At have en længsel i vort liv længes efter noget. At vi forstår det på den måde, at når man havde en længsel efter noget, når man længtes efter Gud, så fik man en styrke ud af det. Så bliver man styrket ud fra det. At længsel, det bliver min styrke, og det giver mig en motivation i livet. Det er en drivkraft i mig. En længsel, det er en dybfølt ønske om en hen efter Gud og min næste. Det vil give mig styrke, og det vil drive mig fremad. At forstå, at den relation, som jeg har med Gud og min ældste og min næste, det er også en relation, som går fra mig til dem, men også fra dem til mig. At det er et fællesskabsprincip, at vi vandrer sammen med Gud, vi vandrer sammen med hinanden, og vi styrker hinanden, at jeg styrker dem omkring mig, og dem omkring mig styrker mig. Og jeg taler til mennesker, og det kommer ind for en samtale. Den første samtale, vi har med hinanden, jeg ser altid, og det overrasker mange, fordi det er klart, at når man kommer og taler til pastoren, så er der mange gange et problem. Men jeg ser altid til dem. Jeg har den samtale ikke, fordi jeg er en psykolog. Jeg er ikke en psykolog. Jeg tager ikke en samtale med dig, fordi jeg har en hel masse træning. Eller noget som helst andet, som jeg kan tilbyde. Jeg tager samtalen med dig, fordi du vil lære mig mere om Gud, med at gå igennem det, du skal igennem. At min længsel, det er at lære mere om Gud. Min længsel er at vandre sammen med ham, og hvis jeg vil lære mere om ham, så er jeg tvunget, så er jeg drivet at komme tættere ind på jer og på min næste og dem omkring mig. Så er det gennem livet, jeg lærer Guds trofasthed.
at jeg lærer Guds kærlighed. At det er en drivkraft i mig, at jeg vil dem omkring mig. At jeg vil Gud. Jesus siger det sådan en måde i saligprisninger i Matthæus 5. Han taler om noget af det samme. En længsel. Hvad er en længsel? Og i Matthæus den 5. kapitel og vers 6. Så Jesus siger til os, salig er de, som hungrer og tørster efter retfærdighed. For de skal mættes. At hvis man hungrer og tørster efter noget, det er en længsel. Hvis man hungrer og tørster, det vil sige, hvis det går så dybt ned i dig, at det er absolut noget, du skal have fat i for at overleve. Det er så vigtigt, det er. Hørte en historie engang for en forkynder, der forkyndte, og han fortalte om, det er bare en historie, det er ikke sandt. Men han fortalte om en ung forkynder, der var nede ved sø engang ved vandkanten, og han så en virkelig, virkelig berømt forkynder. Og han sad ved vandkanten, og han fiskede. Og den unge forkynder, han så tænkte sig selv, nu har jeg chancen, så kan jeg spørge ham, hvad skal jeg gøre for at være kendt, ligesom du er kendt? Hvad skal jeg gøre? Så han sniger sig op ved siden af ham, forkynder, som er en gammel mand på det tidspunkt. Og han siger til ham lige så stille, hvad skal jeg gøre for at være ligesom du er? Og den gamle mand, han tager så hånden op, ligger på nakken på ham. Og så hopper han ned under vandet. Og så der går lidt om manden, han begynder at kæmpe, og han begynder at kæmpe. Og så kommer han op, og så... Og så siger en gammel mand, når du vil Jesus så meget, som vil du trække luft lige nu her, så vil du kunne forkynde hans ord. Det er en hunger og en tørst efter noget. At når vi ikke kan overleve med mindre, vi har med hinanden at gøre. Vi kan ikke overleve med mindre, vi har noget med Gud at gøre, uden at jeg taler sammen med ham, uden at jeg giver ham tid, uden at jeg giver ham mit liv, uden at jeg giver tid til andre, uden at jeg hører, hvad det bliver sagt. Uden at jeg bruger mit liv på at finde Gud i andre. Det er der, hvor jeg finder Gud i mig selv. Min længsel, vores længsel er en hunger og en tørste efter noget. Efter Guds retfærdighed. Efter Guds måde at gøre tingene på. Retfærdighed, det er den rette færd i livet. Det er, at vi bevæger os i livet, at vi vandrer sammen med Gud. At det er Gud, der bestemmer, og det er os, der bestemmer. Der er mange mennesker, der gerne vil Jesus, så længe Jesus følger efter dem. Der er rigtig mange mennesker, der vil gerne tjene Herren, så længe Herren følger efter dem. Så længe Jesus vil gøre, hvad de gerne vil. Så længe Jesus vil gerne høre, hvad de synes er vigtigt. Men det bliver en helt anden sag, når vi siger til os selv, nej, jeg vil gerne min længsel af livet. Det er at vandre sammen med min Gud og gå, hvor han vil. At gøre, hvad han vil. Ikke hvad jeg vil, men hvad du vil. At jeg har en længsel, en hunger og en tørste efter at lære at se Gud i andre omkring mig. Det gør jo, at jeg bliver optaget og begejstret for at høre, hvordan Guds folk har det. Der kan være mange grunde til, at man kommer til en sådan form af gudstjeneste. Men en af grunden til, at jeg kommer, det er forsøget, fordi jeg er ansat. Men en af de grunde til, det jeg synes er det mest spændende, det er at komme og høre, hvordan I har det. Hvad har I oplevet? Hvad er sket? Når telefonen ringer, så bliver jeg aldrig bange. Jeg vil høre, hvad der er sket. Hvad står I midt i? Jamen jo, sådan og sådan og sådan er sket. Hvad skal vi gøre? Vi beder. Fordi Jesus har vundet sejr. Gud er med os. Igennem hvad det nu er, du står midt i, igennem det her, så lærer vi mere om Gud, så kommer vi ud af det styrke. Det er min længsel.
Min længsel er at lære Gud at kende, at hans retfærdighed må være det, som jeg lever efter. Fordi når jeg vandrer sammen med ham, det er der, hvor jeg får livsstyrken. Det er der, hvor jeg bliver styrket. Det er der, hvor vi oplever, at vi får hans kraft i os. Det er, når vi lever efter, hvordan han vil, og ikke efter, hvordan vi vil. Jesus siger, hvis vi gør det, så vil vi blive med. Det betyder rent faktisk, så enkelt som, at vi vil have et liv, hvor vi er tilfreds. At vi vil være tilfreds. Jeg tror, hvis det er noget, som man spørger folk om i dag, er vi tilfreds med tingene? Med vores liv, med samfundet, med regeringen, eller hvad det nu er, så er der rigtig meget utilfredshed i den verden, vi lever i. Men Gud har kaldet os til et liv, hvor vi rent faktisk vil komme dertil. Hvor vi ikke kan forvente eller forlange eller ønske noget mere, men vi er tilfreds. Det lyder fantastisk, gør det ikke det? Det lyder så fredfyldt. Det lyder som det, jeg virkelig gerne vil have fat i. Gud, jeg vil gerne være med det. Jeg vil være med det af dit ord. Jeg vil være med det af det nærvær. Gud, jeg vil vandre sammen med dig. Jeg vil gøre tingene, som du vil. Og Gud, giv mig et hunger og en tørst efter dig. Amen. Så at jeg kan elske. Så at jeg kan være et menneske, så kan jeg række ud til andre. Så jeg virkelig kan være den disciple, som du har kaldt mig til at være. Så jeg virkelig vil gå ud og finde en og sige, så vi vil vandre sammen, fordi vi vil igennem det her, og vi vil finde Gud. Gud, giv mig den længsel. Gud, lad mig elske dig og min elsker, som du har kaldet mig til. Ikke som en formular eller en skime, men Gud, efter noget, som er dybere. Fordi jeg vil gerne være tilfreds. Fordi når man er tilfreds, så er man accepteret, og så accepterer man. Det er så vidunderligt i livet, at opleve, at man bliver accepteret. At man får den opmærksomhed, som man så længes efter og trænger til. Men også, at man har styrken til at acceptere andre. Det kan være lidt sværere, ikke? Fordi hvis alle gjorde tingene, som jeg vil, så vil verden være meget, meget bedre. Og alting vil køre meget, meget bedre, hvis alle vil bare høre til, hvad jeg siger. Sådan har vi det alle sammen. Hvis vi bare gør det, som jeg vil, så vil vi være på plads. Hvis ægteskabet kører, som jeg vil, så vil vi have problemer. Nej, men det vil være med det. Men det er der, hvor vi skal begynde at acceptere andre. Det er der, hvor det begynder at blive svært for os. Men når vi accepterer, og vi er accepteret, vi oplever, at Gud, han siger ja til os. Han siger ja til os. Det mest vidunderligt, man kan opleve som menneske, det er at høre din far hjemme sige ja til dig. Og være overbevist om, at han accepterer dig, som du er. At han siger ja til dig. Det er, at han bekræfter, hvem du er. At han bevidner rigtigheden af, hvem du er. At du har ret. Han har skabt dig, som du er. At vi er alle sammen dyrebare og vidunderlige i Guds rige. Vi har alle sammen noget at give. At vi er en menighed og et fællesskab. Ikke fordi vi har et fantastisk program, men fordi vi er mennesker, der passer sammen. Fordi vi hører sammen. Fordi vi har alle sammen noget at give. Gud bekræfter os, når vi er tilfreds. Vi finder ud af, at når vi er tilfreds, så er vi enige med Gud og med andre. At vi er den samme opfattelse og den samme holdning. Men så kan man så spørge, hvordan kan man være det, hvis man møder en, og man vandrer sammen med en, som ikke vil? Hvordan kan jeg være enig med en, som ikke vil her? Hvordan kan jeg være enig med en, som ikke vil, hvad Gud vil?
se at være enig med en. At være den samme opfattelse. Den opfattelse, det er, at Jesus Kristus elsker den menneske så meget, at han gav sig selv på korset for ham. Det er den kærlighed, som Gud vil. Det er at elske din næste. Det er at være af den samme opfattelse og holdning, som Gud er. At han er villig til at give alt for det menneske. Og det er det, der driver os. Det er det, som vi finder ind i vores indre, der giver os styrken til at kæmpe imod det, vi står op imod. Gud, lad os lære dig at kende, så at vi kan få et liv, hvor vi er tilfreds. David, i salme 63, han står over for en meget vanskelig situation. Han er i ørken i Juda. Ved, der er lidt diskussion om, hvilket tidspunkt i Davids liv salme 63 beskriver. Der er to muligheder. Den første mulighed, det er, at Saul jagtede ham. Men det er sandsynligvis ikke den situation i Davids liv, hvor han skriver salme 63. Den mest sandsynlige, det er, når Absalom, hans egen søn, tager troen fra ham, og han har flygtet for sit liv. Grunden til, at vi siger det, det er, at i salme 63, så kalder David sig selv for kongen. Og det var han ikke på det tidspunkt med Saul. Så vi er rimelig sikre på, at det er det tidspunkt i Davids liv, hvor han skriver salme 63. Det er en meget, meget vanskelig situation. Han er såret. Hans egen søn er taget troen fra ham. Han må flygte for sit liv. Men han står også i den samme situation, som vi gør så mange gange, at han vil her. David, han elskede her. Han var en mand efter Guds eget hjerte. Han vil Gud. Han elskede sin søn. Selvom han havde gjort alt det imod ham, han elskede Absalom. Det kan du læse om, hvordan David han bad for Absalom. Gud vær ham nådig. Og i salme 63, så skriver David om, hvordan det er at have en længsel efter Gud. Og få den styrke ud af den længsel. At virkelig forstå, at elske din næste og elske Gud, det giver os en livsstyrke, der går ud over alt det, vi kender til, og giver os noget i vores indre menneske, der gør, at vi kan vandre igennem noget, som er så forfærdeligt, som den situation, som David skriver. Men bare bemærk, at han er i Judas ørken. Og for dem, der følger med mig og undervisning, så ved, at Juda, det er lovprisning. At David, han begynder den vandring, som han skal, med at begynde at prise Herren. Begynde at løfte Herrens navn op. At ophøje Gud, den almægtige. Og i den første 9 vers, så er det en proklamation af, hvad Gud betyder for ham. Det er en proklamation om Davids længsel efter at lære Gud at kende. En proklamation om, at Gud, uden dig er jeg ingenting. Gud, uden din styrke kan jeg ikke leve. Gud, uden dig har jeg ingenting. Men Gud, uden alt du kan gøre for mig, har jeg ikke godt liv. Gud, se mig, hør mig. Og så i den sidste 3 vers, 10, 11 og 12, så læser vi om den styrke, som han finder, når han forstår, og hvor han lever efter at elske Gud og sin næste. I vers 10, lad os bare læse. Salme 63, vers 10, 11 og 12. Men det, der stræber mig efter livet, skal nu gå ned i jordens dyb. Det skal overgives til sværd og blive bytte for ræve. Kongen glæder sig over Gud. Alle, der sværger ved ham, skal prise sig lykkelig, for munden lukkes på løgnen. Det er så David finder ud af,
det er, at der er sådan set to områder, som han har virkelig kæmpet med. Og som jeg tror, vi alle sammen kæmper. Når vi vil elske hinanden, når vi vil elske Gud, når vi virkelig vil gerne forstå, hvad det er at leve efter Guds lov, at lade Gud regere i vores liv. At vi oplever, at der er nogen eller noget i livet, der er efter at tage livet fra os. Og så er det alle dem, eller alle løgnerne i vores liv. Men se, David elskede Gud, og han elskede Absalom. Han længes efter dem. Når de drejede sig om Absalom, så var det sympati og empati og tilgivelse. Og når det var Gud, så var det en sammenhæng. Fordi når vi elsker ud fra en længsel efter ham, så får vi åbenbaringskraften i vores liv. Og den åbenbaringskraft i vores liv, det gør, at når vi står i en situation, som er umulig, så vil Gud begynde at vise os, hvordan tingene hænger sammen. Se, Davids bøn var ikke bare, åh Gud, få mig ud af det her problem og giv mig troen tilbage og redde Absalom og lade alt gå tilbage til det, som det var før. Han vidste udmærket godt, at det kunne aldrig ske. Men hans længsel var, Gud, du må gøre noget for Absalom. Du må gøre noget for min familie. Du må gøre noget for mig. Gud, du må høre mig. Gud, jeg forstår sammenhængen. Jeg ved, at Absalom, han handler efter noget, som han har været udsat for. Noget, han har været, måske på en måde, noget, som har haft indflydelse over ham. Gud, jeg ved, at noget er kommet ind i hans liv, som har gjort, at han har handlet på den måde. Gud, lad mig forstå ham, og hvor han kommer fra. Gud, lad mig elske ham. Det er to områder, som David kæmpede med. Det var dem, der så stræbte efter livet på ham. Og det er dine situationer i dit liv, og det er ting, du kommer ud for, som overbeviser, eller prøver at overbevise dig om, at du er uden betydning. At du er ligegyldigt. At du har ingen værdi. Dit liv er meningsløst, og du får aldrig den opmærksomhed, som du trænger til, og du har ret til. Ordet i sin mest enkel betydning, det betyder, det hele den sætning, det er et ord fra hebraisk. Og det betyder at gå hurtigt forbi en, som om at han ikke eksisterer. Se, vi kan i vores liv, vi kan så mange gange være optaget af det, som vi prøver at arbejde med. Vi prøver at gøre det så godt vi kan. Vi prøver at være et godt menneske. Vi prøver at gøre alt det rigtigt. Men når vi så kigger rundt omkring os, så får vi ikke den bekræftelse, som vi har så brug for. Vi får ikke nogen, der siger ja til os, som Gud kan sige ja til os. Vi får ikke den opmærksomhed fra andre. Vi møder en verden, der siger, i bund og grund har du ingen betydning. Om du er her eller ej, gør ingen forskel. At du har ingen betydning, du er ligegyldigt. Du har ingen værdi. Hvis du er med, eller du ikke er med, så er der ingen forskel. Det er meningsløst. Men sådan er det ikke i Guds rige. Men det var det, David kæmpede med. Hvor alt det, han havde arbejdet for, alt det, han havde gået i krig for, alt han havde bygget op, var det til ingenting. Nu var det væk. Gud, hvor er du henne? Er det alt sammen, er det meningsløst? Har mit liv været uden betydning? Er det ligegyldigt? Er det ingen værdi? Gud, hvor er du henne? Vis dig for mig. Det er de ting, som vi kæmper så meget med i vores liv. Gud, hvor er meningen i mit liv? Gud, hvad er værdien i mit liv? Og det er derfor, at princippet om Guds kærlighed, om Guds fællesskab og discipleskab er så grundlæggende vigtigt. Fordi vi forstår Guds fællesskab, sådan at hvis ikke du er her, så er vi ikke den menighed, Gud har kaldet os til at være. Fordi hver eneste en har noget værdifuldt at give. Hver eneste en har noget meningsfuldt at give.
Fordi uden dig har vi gået glip af alt, du har vandret igennem. Alt, du har været op imod. Alt det, du har lært. Alt det, Gud har åbenbart for dig. Og det har vi som menighed brug for. Det har vi som enkelt menneske brug for at høre. Fordi der er rigtig mange ude i livet, som vil gerne tage livet af dig. Og det gør det lige så stille og roligt over tid. Med at fortælle dig igen og igen og igen. Du er ingen værdi. Du har ingen betydning. Lad os bare gå forbi ham, som han ikke eksisterer. Og så efter tid, så begynder vi at se os selv på den måde. Den anden kategori af mennesker, som David taler om, det var løgnerne. Løgnerne, det betød simpelthen der, hvor jeg var blevet skuffet og såret. Hvor jeg ikke kunne regne med mennesker, hvor de havde svigtet mig. Og det er også det, vi oplever i den verden, vi lever i. At hvis man går ud og har et arbejde, eller har noget med andre, der gør, så på et eller andet tidspunkt, så bliver vi skuffet. På et eller andet tidspunkt, så bliver vi såret. På et eller andet tidspunkt, så bliver vi svigtet. Og det er det, der er så svært for os at kæmpe med, fordi vi giver alt, vi har. Og vi gør det med den bedste intention, men det, vi får tilbage, det er skuffelse. Det sår hende. Og det kæmpede David med, ligesom vi gør. Gud, hvad gør jeg med den skuffelse? Gud, hvad gør jeg, når jeg bliver såret? Gud, hvad gør jeg, når jeg bliver svigtet? Gud, du må hjælpe mig at lære at elske. Du må hjælpe mig, og du må lære mig at elske. At være et menneske, som selvom jeg står i den umulige situation, hvor sandsynligvis alt er gået for tabt, men at jeg vil stadigvæk være et menneske, der elsker. Gud hjælp mig. David fandt en styrke i sin længsel efter Gud. Han fandt en styrke i fire områder, der gav ham sejr over de ting, han kæmpede med. Hvis du læser teksten, så er der fire områder, hvor han udtaler sig, at der sker noget. For det første, det skal gå ned i jordens dybde. Lad os tage det en gang til for vers 10. Men det, der stræber mig efter livet, skal gå ned i jordens dybde. Det er den første sejr, som David får. Fordi det betyder rent faktisk, at når vores længsel er at følge Gud, når det er Gud, der er i centrum, når det er Gud, vi vil, når det er at tjene andre, vi vil, når det er at være en disciple, så det Gud giver os, det er, at alle dem, som vil tage livet af os, de kommer under foden på os. At vi som mennesker, vi vil begynde at sætte foden på den. Og i den gamle testamente, det var en utroligt vigtigt begreb at forstå. Fordi en konge var en konge, når han gik over landet. Det var ikke godt nok, at han proklamerede noget. Han var nødt til rent fysisk at sætte foden på et stykke jord. Og det var derfor, kongene gik i krig. Fordi det kan godt være, at herren tog ud og vandt sejr, men hvis ikke kongen var der til at betræde jorden, så var det ikke hans. Så det var meget vigtigt for dem, og de forstod begrebet, at når de kom imod mig og vil tage livet fra mig, når de kom imod mig og fortæller mig, at jeg har en værdi, at det alt er meningsløst, at jeg er ligegyldig, så vil Gud gøre det på den måde i mit liv, at de bliver som et nyt fundament for mig. At de bliver en sten, som jeg kan træde på, som de vil give mig en solid fundament at stå på. De vil give mig noget, som jeg ved, at nej, det er ikke rigtigt, det du ser, fordi min far i himlen har sagt, at jeg er dyrebar. At han har skabt mig i sit eget billede. Han har fyldt mig med sin ånd, og han har styrket mig. Og jeg står ikke på det, jeg hører, men jeg står på det, jeg har oplevet sammen med ham. Så jeg vil ikke høre, hvad du siger, men jeg vil sætte det under fod, og jeg vil få sejr over det. Alle dem, der fortalte
David, at alt var fortabt. Alle dem, der fortalte ham, at nu var det fuldstændig, alt var væk. Jeg vil ikke høre på det, fordi jeg vil stå fast. Jeg vil bruge det som en motivation, som en drivkraft for at vise, hvor stor Guds kraft er i mit liv. De skal overgives til sværd og blive bytte for værende. De skal overgives til sværd. Dem, som fortæller dig, at du ikke er noget værd. Du har ingen betydning. De skal overgives til sværd. Sværdet i Gamle Testamentet er et redskab til at skære sten i stykker. Oprindeligt var det ikke bare en krigsredskab, men det var et redskab, som kunne skære en sten i stykker. Fordi når vi møder den holdning i livet, den er meget hård, og det gør rigtig meget ondt. Og vi ved ikke, hvad vi skal gøre, fordi hvis ikke vi har noget, og vi har et Gud i vores liv, så bliver vi ramt af de sten, og så bliver vi slået i stykker. Og det er derfor, folk i verden er så slået i stykker. At fordi når folk kaster med sten, så har de ikke nogen måde at reagere på. Men David han siger, Gud, når min længsel er dig, når jeg vil dig, så vil du møde mig med et redskab, som kan slå stenene i stykker. Det betyder også noget andet. Det var også et redskab, hvor man kunne skrive på en sten. Hvis du husker tilbage, når Gud gav de 10 bud til Moses på Sinai bjerget ved at skrive på sten. Hvis noget skulle virkelig bevares, og folk skulle huske noget, så skulle det være skrevet i sten. Så kunne man ikke lave op på det. Men lyt til, hvad Gud siger til David, eller hvad David proklamerer, Gud har gjort for ham. Når de har fortalt mig, at alt er forbi, og alt er fortabt, og alt er meningsløst, og mit liv er ingen værdi, og jeg er en skuffelse, og er alt det andet, så har Gud skrevet noget andet i mit indre. Ved du hvad, hvis du vil gerne stå stærkt i en situation, hvor verden kommer imod dig, hvor alle siger noget andet til dig, det der vil gælde i den situation, det er det, der står skrevet på dit hjerte. Vil du tro på det? Eller vil du sige, nej, jeg har givet Gud lov til at skrive noget andet på mit hjerte. Det kan du godt være, at du har den holdning, du har, men jeg har den holdning, Gud har. Og Gud har en anden holdning om mig, end alle andre. Gud har en anden holdning på dem omkring mig, end du har. Jeg kan se værdier i andre. Jeg kan se mening i andre. Jeg kan se, hvad de kan bringe og tilbyde til os alle sammen. Fordi Gud har åbnet mine øjne, fordi han har skrevet noget andet i mit hjerte. At alle er velkommen, og alle har noget at bidrage med, og alle er med i Guds fællesskab. Amen. Amen. Han vil give dig et svær. Og det vil blive byttet for brevet. Det er en modvirkning til den måde, som den opfattelse kan tage fat i folk. Hvis du er udsat for noget over lang tid, så ved vi, at så vil du begynde at tro på det. Og sådan virker din fjende imod dig. Han sender dig ikke nogen e-mail eller sms-besked og siger, du er betydningsløst. Han kommer ind i fjernsynet i aften og siger, jamen du har ingen værdi. Nej, han gør det stille og roligt over lang tid. Og så det er det, rævene betyder, fordi en ræv det er en, som graver huller. Og lige så langsomt graver ned, indtil det kan finde et sted, hvor det vil blive og ikke forlade et sted. Og David han siger i den situation, at jo, Gud han giver mig et svær, og han skriver noget nyt i mit hjerte, og han giver mig sejr, og jeg står på et helt fundament. Men han vil også give mig beskyttelse og bevare mig imod den konstant, hvad vil man sige, kalde det, den der konstant overgreb af folk, der fortæller mig alle de ting, som har
har ingen værdi, ingen betydning. At Gud vil gøre mig stærk til at sige det imod. At Gud vil gøre mig stærk til at bygge en mur og sige nej, sådan vil jeg ikke være. Løgnerne. Kongen glæder sig over Gud i vores værste år. Og alle der svære ved ham skal prise sig lykkelig, for munden lukkes på løgnerne. Hos løgnerne, det er det, der skuffer os. Det er det, der sårer os. Det er det, der svigter os. Men det lukkes munden. Der vil Gud lukke munden på dem. Det betyder rent faktisk, det er, at Gud han vil afspære den luft, som andre har brug for at kunne se noget i dit liv. Her tales vi også om det åndeligt. Det er et åndeligt billede, som David bruger. Men hvis en taler til dig, så er han nødt til at have luft i lungerne, for at kunne presse en lyd ud, som kan blive to ord, som du kan forstå. Så det er en ting, vi kan sige, jamen hvis jeg får sejr i mit liv, så begynder jeg at høre noget andet. Jeg begynder at høre nogle andre ord, ikke? Jeg begynder at læse nogle andre bøger, jeg begynder at høre noget andet musik, jeg begynder at høre nogle andre ord. Men David, han opdager noget som fantastisk med Gud. Han oplever, at Gud, han går ind, og han tager luften ud af fjernet. Så luften kan ikke komme ud som ord. Han har ingen mulighed at kunne se noget i mit liv. Han får ikke magten til at kunne se noget. Han har ikke magten til at kunne fortælle mig noget, fordi han har ikke luften til at kunne fortælle mig noget. Fordi uden luft kan man ikke tale. Han vil fjerne det luft. Han vil fjerne det ånd, som går imod mig. Og han vil give mig mening. Han vil give mig en ny perspektiv. At elske. Det giver dig en længsel efter at ville Gud og det næste. En hunger og en tørst efter at se Gud virke i alt og alle. Og det bliver din drivkraft. Og vil give dig livsstyrke. Amen.